noget helt andet. Jeg var virkelig vild med det der Tina Lund-program, der var for 3-4 år siden, og jeg er virkelig ked af, at jeg ikke sendte det på det tidspunkt. Oh, men Tina Lund er heldigvis tilbage på skærmen, denne gang i en fitnessreklame. Som en af verdens bedste springrytter, så synes jeg, det er vigtigt at have en stram rev. Og den kommer ikke af sig selv. Den her øvelse gør din rev virkelig stram. Tina, må jeg gerne mærke din rev? Ja, det må du gerne. Hold nu op for en rev. Den er jo helt vildt stram over det hele. Jeg er også rigtig glad for den. Jeg kunne godt mærke på din rev hele dagen. Min egen er for stor. Det synes jeg. Hej, skat. Hej. Dejlig rev. Tak. Det er det, der sker, når man får Annika Arner til at skrive sine reklamer. Eller også er det en ordblind, der har skrevet dem. Okay, der står rev. Hvis I synes, den er dårlig, så skulle I se den her. Hej. Hej. Nå, men står du lige og træner, eller hvad? Altså, og hvad? Og træner. Ja. Træner du tit? Jeg træner 3 gange om ugen. Det er jo bare. Ja. Så bare alene, når du træner, eller hvad? Om ugen. Træner. Hva? Bare om du træner alene? Eller? Nej, jeg har en personlig træner. Nå. Han hedder Morten. Ja. Han kender jeg godt. Morten? Han er sådan en dygtig træner. Ja. Hvad med dig? Jamen, jeg træner jo mest inden på løvebånd. Løvebånd? Ah, løvebåndet. Yes. Men løvebåndet giver også en rigtig stram og ravn. Det er bare for at få skader, eller hvad? Det er ikke en skade. Ja. Jeg ved ikke, at det er en anden fugl. Nej, jeg kan ikke sidde og fisse af med en lille styr. Vi skader der ikke nogen. Vi skader ikke nogen. En krav. Kraver ikke dig, hvad vi står og laver i fitnesscenteret. Hey, jeg har altså arbejderne mange. Jeg har medlemskab. Det hedder medlemskab. Au. Hej. Ja. Jeg har en aftale om at komme her under nære i hvert fald.